Okay, der skal man går op i den, der hedder reference, det der. Og så trykker jeg bare indsæt citat, og så bliver vi lige enige om det er i starten eller i slutningen. Og så lad os sige, at vi gør det i slutningen. Og så det stykke her, som jeg har skrevet, altså indledning. Så vil jeg indsætte citat, og så tilføje en ny kilde, hvis det er en ny en. Og hvis ikke, så kommer de andre frem heroppe. Og så lad os bare finde ud af, hvad det er fra, om det er et websted. Og så finder man alle de detaljer, man nu kan. Bum, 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 bum. Og så OK. Så skriver vi noget for sjov. Og den kommer så ind her. Og hvis nu, at det stykke heroppe, det var det samme, så er det bare indsæt citat. Og så hvis det er den samme kilde, så er det den der. Og hvis ikke, så er det bare en ny kilde. Og det gør det så meget nemmere til sidst. Der kan vi bare til den her bibliografi. Og så indsæt bibliografi. Og så kommer alle vores kilder med til sidst. Men det var lige, hvad jeg blev enige om.